red til at transportere det væk. Han lander nu. Ja. Godt. Lander. Kaldte det en landing. Godt. Han er ude af skibet helt nu. Godt, vi kører. Fuld gas ind. Ikke noget med at skyde, før det er nødvendigt. Kage, du skal se, om du kommer ombord på skibet. Hans rampe er åben. Ja. Jeg ser rocken. Han ser os ikke. Bare træk ud. Okay, han er tilbage. Kom og disable ham. Ja, Star Runner. Hvor travlt. Jeg skyder. MPT. Go. Ja. Han lettet. Tal. Sig noget. Han er lettet. Jeg er efter ham. MP skudt af. Jeg bringer ham ned. Ja, tal til mig. Talk to me, goose. Jeg tror ikke, han kan... Jeg tror ikke, han er på vej ned. Vent. Han er på vej ned. Han er disabled. Ja, det ved jeg godt. Det er fordi, jeg skyder skud på ham. Charge MP. Det skal du bare holde kørende hele tiden. Den er nødvendig max. Ja. Han kan ikke hoppe, fordi jeg har damler på. Det burde han ikke kunne i hvert fald. Ja, han skyder igen. MP sgu da. Så er det. Bare charge igen. Hold. Har du skudt den af? Nej, jeg har ikke charge. Har det. Det er godt. Vi har brug for en red til at transportere det væk. Han lander nu. Godt. Ja. Lander. Kan du det en landing? Vi skal ud og finde rocken. Jeg lander. Møller, du har Overwatch. Okay, du kan hjælpe, hvis du kommer i skibet. Du kommer hen til mig, der er Kage. 600 og nogen af 40 her tonight. Ja.